Jeg hedder Lars Simonsen. Jeg medvirker i Forenden af Kærligheden. Forenden af Kærligheden, det er et stykke, der er skrevet, instrueret af Pascal Rambert. Så det er et fransk stykke, som er oversat til dansk. Sammen med Sara Boberg, så står jeg inde i et helt hvidt lokale, og vi taler henholdsvis en time og en time. Det vil sige, det er i en dialog, men det er ret beset to monologer. Hvor vi simpelthen har hver sin taletid. Stykket handler om et ægtepar, som også er kunstnere, arbejder sammen, lever sammen, bor sammen, som har været sammen i 25 år. Og nu bliver der gjort, kan man sige, en slags opgørelse. Så det er et opgør mellem to mennesker, som kender hinanden alt for godt, som har elsket hinanden meget, og som muligvis er på vej væk. Vi spiller ude i Raffinaderiet herude i Odense, og vi har premiere lørdag den 26. september.